Kom så. Sofie ved det nu, tror jeg. Tror du ikke det? Ja, Sofie, hun ved det allerede. Sofie ved det nu. Ring til hende. Ja, vi ringer til hende og hører. Morten! Yay! Morten har vundet, og du har også vundet! Du gør det rigtigt! Jeg gør det rigtigt. Hvor er det sindssygt! Jeg har lige vundet 50.000 for os. Har du? Ja. Ej, hvor sindssygt. Ja. Ej, tillykke med det også. Tak. Morten har vundet. Ja. For fanden. Hvor er det vildt. Ej, Malte. Sindssygt. Du sagde, Morten har den. Ja. Morten har X-Factor. Ja. Hvorfor har han det? Jamen, han er simpelthen... han har hele pakken. Han har hele pakken. Han har personligheden. Ja. Han har udseendet. Han har stemmen. Han har det, som Danmark vil have. Han har det hele. X-Factor. Det er det, han har. Kunne du tænke dig at gå i studiet med Morten? Altså, ja. Lave musik med ham? Nå, ja, ja. Det kunne du godt. Ja, det kunne du godt forestille dig. Der er penge i lortet. Der er penge i lortet. Som vi siger i Jylland.